Nå, tak for en hyggelig aften. Tak i lige måde. Det var godt, du kunne komme. Nå, klokken er ved at være mange, så jeg må nok hellere smutte hjem af. Okay, jeg følger dig med. Nå, men du må i hvert fald komme rigtig godt hjem. Og så ses vi i morgen. Jo tak, og I må lige finde ud af noget snart igen. Ja, helt sikkert. Hej hej. Hej. Ja, S-tog, linje E mod Køge er desværre blevet aflyst. Linje E mod Køge er desværre blevet aflyst. Og det skyldes, at toget har ramt et rådyr. Kommer du tit fra? Og spørg om din alder? Hvor store og seksuelle lav? Eller vil jeg da gerne finde nogle navn? Jeg hedder John. Hvad er dit navn? Hvor er han? Birkenhoved? Og spørg om adressen og telefonnummer? Nej. Hvad laver du? Kom tilbage. Mor, der er en, der forfølger mig. Jeg bliver nødt til at løbe.
Jeg kan se, du er vågen. Hvordan har du det? Hvad laver jeg her? Jeg forstår det ikke. Du ligger en uge. Kan du ikke huske noget? Hvad er der sket med mig? Det gør lige meget. Du er sikkerhed her. Men jeg tror, hvis du har tabt noget, få noget håb.